Hej derude og velkommen til. Premier League, det er lige rundt om hjørnet, og i den lejlighed skal vi lave en Premier League prediction. Og jeg har selskab med Alex, og mange af jer kender nok også ham fra hans FIFA-video. Og til dem der ikke gør det, så skal I selvfølgelig gå ind og subscribe ham og følge hans video, fordi han laver faktisk nogle fede fodboldvideoer, hvis du er meget til karrieremodes. Vi skal gå i gang. Og vi starter jo med oprykkerne til Premier League fra Championship. Og jeg starter jo med min første. Og der har jeg Sheffield United som den første på 20. pladsen. Og det har jeg, fordi at man ser tit med oprykker til Premier League, især Sheffield United, som der også har været Premier League i en del år. Når de først kommer op til Premier League, så klarer de ikke lige så godt, som de gør, når de plejer at være i Championship. Og det har jo Sheffield United også vist mange år i træk, de gange de så er oprykket til Premier League. Og sådan som man ser holdet lige nu, der har de ikke holdet, og de har ikke budgettet til det, ligesom der kræver for det. De er ligesom bare oprykker, for de gjorde det godt i Championship. Jeg må rent faktisk indrømme, og jeg ved ikke, har du mere? Nej, ikke rigtig mere. Altså, det er spændende at komme til at se dem. Nu må vi se, om jeg får ret eller ej, men det er det, jeg gætter på 20. pladsen. Jamen, jeg blankt indrømme, ikke også? Det er ikke fordi, vi har de store ændringer der. Altså, jeg har også taget dem på 20. pladsen. Og det er vel egentlig med samme begrundelse, som du egentlig selv kommer med. Det der med, de er ikke til at lave nogle transfers endnu. Altså, hold det sådan, det er championship standard nærmest. Altså, ja, igen, ikke henter nogen, de har mistet Jack O'Connell, og så må vi se, om de har nogle taktikker eller den der kan overraske, ligesom de havde sidste gang, de var i Premier League, fordi det var egentlig godt og vel det, der fungerede for dem sidst. Så jeg har dem også på 20. pladsen, og ja, og det er vel det samme grundlag som dig. Og på 19. pladsen, der har jeg Bournemouth. Og overraskende nok, der satte jeg den til 20. pladsen sidste år. Der overraskede de virkelig meget til sidst. Men det er et hold, jeg synes, der er meget svængende. Og også især, de har jo lige fyret træneren, der fik den til at overleve Premier League, Gary O'Neill. Som der også virkelig har gjort det rigtig godt, ifølge mig. Som virkelig har været en undervurderet træner i forhold til Bournemouths budget. Og også bare holdet generelt. Selvom jeg har en stor respekt og tiltro til Philip Billing, så tror jeg ikke, han kan gøre det alene mere. Og jeg tror, at de virkelig kommer til at sejle næste sæson. Især også, når man tænker på, at de ikke rigtig har forhentet nogle transfer ind. De har selvfølgelig Solanke, som er en okay angriber. Men ellers, der synes jeg, det ser ikke godt ud for dem. Nej, det er et ærligt take. Jeg har mig så lidt højere op, kan allerede afsløre nu. Så det bliver interessant at se på. Men på min nedplads, der er først Wolverhampton. Det kan godt være, det kommer som lidt af en overraskelse, men I don't know, jeg har bare en fornemmelse af, og det har jeg også set på andre sådan communities og sådan noget, at jeg er lidt svingende med dem. Ja, de har fået Matheus Cunha på fuld kontrakt med sådan 50 millioner eller andet, men jeg tænker, det der med, at de har mistet Ruben Neves, sådan en kernemidtbanespiller for mig sådan noget, den kommer til at påvirke dem, og igen, de har heller ikke rigtig den bedste forsvarsspiller lige nu. Jeg kan ikke engang huske, de har ikke rigtig nogen. De har lige fået solgt Nathan Collins til Brentford. Ja, har man det lige fået solgt. De har Max Kilman, det er ham, de egentlig har. Ellers har de ikke rigtig nogen centerbacks. Craig Dawson, som er sådan, det ved jeg ikke, 36 år, han er så 33, men jeg tror, selvom de har en god træner, så tror jeg godt, de kunne fejle den sæson her, hvilket selvfølgelig vil være ærgerligt, men jeg tror desværre, det er sådan, det ender for dem. Ja, det er jo godt, være et godt bud. På 18. pladsen er faktisk ikke en ret meget overraskelse, fordi de har kæmpet om nedrykning de seneste 2 år. Det er Everton. Man plejer at sige 3. gang er lykkens gang, men ikke lige for Everton. Og så er der selvfølgelig mange Liverpool-fans, der sidder og griner lige nu, fordi det er jo også rivalen. Jeg kan personligt slet godt lide Everton, men Sean Dyche, han har bare ikke svaret til Premier League. Han har gjort det rigtig godt i Burnley i en del år, men Sean Dyche, altså måde at spille fodbold på, med at bare gøre defensivt. Det er okay i nogle kampe, for eksempel mod City, mod Liverpool, mod de store klubber. Men i længden, der tror jeg ikke, at de kan komme langt med Sean Dyche. Han har ligesom ikke nogle nye idéer. Det han kører med, det er jo egentlig bare det materiale, de har. De har jo ikke rigtig forkøbt nogle nye spillere. Så jeg tror, at Everton kommer til virkelig at være dem, der rykker ned i sidste ende. Og jeg tror faktisk, det bliver sidste spilrunde, de kommer til at virkelig kæmpe på nedrykning. Men også sådan, der var et par sæsoner, der var med sidste spillerunde, der har det bare været afgørende. Men hvis vi kigger på min 18. plads, der er der måske nogen, der vil se en lidt overraskende, men de overrasker også godt vel sidste sæson, men jeg har faktisk Nottingham Forest. Og jeg er godt med på, de har lige fået hentet Chris Wood, så de har en god angriber, en mand, der godt kan score mål, det har vi set før. Men lige nu optager vi den så sådan, som transfervinduet sådan ikke rigtig helt er påbegyndt ordentligt helt endnu. Altså, det er åbent og det. Men på papiret lige nu, der har de ikke rigtig nogen ordentlig målmand, de har ikke
Keylor Navas, de har ikke Dean Henderson, de får nok højst sandsynligt Dean Henderson, men lige nu har de ikke konkret en sådan god målmand, de har ikke Jesse Lingard, og United-fan her, han gjorde det så heller ikke særlig godt for dem, men jeg tror, det faktum, at de ikke har for eksempel Keylor Navas, det var virkelig ham, der holdt dem op og reddede dem til sidst, vi er nærmest mene. Jeg tror, at det faktum, de ikke har ham, det gør nok, at de går sgu nok ned, og man har også altid det der second season syndrome, hvor anden sæson, så det er der, det virkelig kommer til at være afgørende for dem. Så jeg tror desværre, at Nottingham Forest, ja, de skal ned i championship. Det må vi jo se. Sæsonen den er langt, og der kan ske meget. Hvis man først taber de første 3 kampe, så ser det svært ud, især for træneren, især for championship, når du oprykker. Men lad os se. En største overraskelse, som mange ikke tænker, der kommer til at ske, det er, at jeg har sat Luton Town til at kunne oprykke, til at overleve. Og de er jo også nogle oprykker for championship. Og jeg må sige, med det stadion, som de har, gamle stadion, der ligger op til sådan lejeboliger, det har også fået en del kritik for, at de kommer til at være oprykker til Premier League. Det er så, hvad det er. Der kan godt nok kun være 11.000. Det svarer til, at på Portland Park, som så er i Aalborg, hvor jeg også bor, det svarer til ligesom det samme størrelse der, og det skal være et Premier League stadion. Men jeg har sat dem til at overleve, og det har jeg, fordi at, jeg tror, at de kommer til at kunne vinde nogle af deres hjemmebanekampe, og så tror jeg, at de kommer til at have det rigtig, rigtig svært på udebanen. Fordi at, de ligesom kender deres stadion ind og ud, og det er ikke så stort stadion, og de ligesom manageren, han kommer til at kunne få tid til at kunne lave taktikker på den hjemmebane. Jeg er også helt sikker på, at de sikkert også har nogle fordele på deres hjemmebane, for de kender den meget, så jeg tror, at de kommer til at kunne overleve. Og nu er de også hentet en dansker ind til Luton Town, så det er jo altid en stor fordel med danske briller på. Jamen, jeg vil ikke uddybe så meget der. Jeg har dem sjovt nok også på 17. plads. Altså det jeg vil se dem, det er lidt, jeg håber på den der Brentford-historie, eller med det sådan et lille hold, som ikke har et stort budget. Altså de har en trup med en værdi på 37 millioner euro lige nu. Det er jo ikke magtværdigt, og man kan sige, derfor kunne man godt lidt håbe på den her Brentford-historie, en ung træner på 40 år, ung, men i hvert fald et solidt hold med sådan en god core, hvor spillerne de kender hinanden, og dermed er der god holdånd, og det er så det, der sådan bliver drivkraften gennem sæsonen, hvilket så gør, at de i hvert fald har første sæson. I måske med nød og næppe, det ved vi ikke. Nu snakker vi om det der med, det kunne være sidste spildag, men ligesom dig, så tænker jeg, vi kunne godt have den her drømmehistorie om, at Luton, de der underdogs der, de klarer den sgu den her sæson her. Det kan godt også være. Altså det er jo også det, som jeg kom med, det er jo spændende. Fordi at Bournemouth tror jeg også ned som sidstepladsen sidste sæson, og det endte jo med, at jeg ikke fik ret. Ligesom jeg også tog Brentford ned til nedrykker. Og der må man sige, at Thomas Frank virkelig har gjort det godt med hans budget. Det er det. På 16. pladsen, der har jeg taget Wolverhampton, som du så tog ned til at nedrykke. Og jeg er klar over, at Ruben Neves som nøglespilleren, kernen i Wolves, han har forladt klubben til fordel for Saudi-Arabien, som der er så populær destination nu. Men jeg vil så påpege, at de har stadigvæk en ung defensiv midtbanespiller, der hedder João Neves fra Brasilien. Og sådan som han er, hans FIFA-stats er nu, han er 78 rated. Han har potential til at kunne blive 88. Og han ser ikke ud til at blive solgt lige nu. Han har gjort det rigtig godt sidste sæson. Jeg tror, han kommer til at også kunne være en vigtig spiller for Wolverhampton, hvis de skal kunne overleve i Premier League. Og jeg tror, han kommer til at gøre det godt. Jeg tror ikke, han bliver solgt den her transfervindue, men måske næste år, så tror jeg, der er nogle af de større klubber, der gerne vil have ham. Det der med, at man kan få en ung defensiv midtbanespiller ind, det tror jeg, der er mange klubber, der gerne vil have. Ja, jeg kan godt følge dig der. Du kommer faktisk med en ærlig pointe. Hvis du kigger på min 16. plads, så er det faktisk en 16. plads, der virkelig modsiger en af dem, du kom med. Jeg har Everton på 16. Ja. Og nu sagde du det der med, at Sean Dice, jeg ved ikke helt, om han er... Det er ikke min manager, det har det aldrig været. Han er sjov nok i preskonferencer, men ikke lige som manager. Han er kun sådan en lappeløsning, hvis du spørger mig. Jamen, jeg kan godt følge det. Og nu siger du også det der med lappeløsning. Nu skrev jeg nemlig i mine noter det der med... Jeg kan godt se ham lidt som sådan den nye Sam Allardyce, ham der du henter for lige at redde klubben der til sidst, for at de ikke rykker ned. Og der tænker jeg, som du siger, hvis man kan spille defensiv fodbold, og det kan holde en op, så tror jeg, at det er fint for Everton lige nu, indtil de får ordentligt styr på situationen. Der, hvordan de investerer deres penge ordentligt og sådan noget, og så bliver det nok bare ikke en pæn sæson. Altså, det er nok sådan noget med, at det er de sidste spillerunder, det der er det afgørende for dem. Og jeg har heller ikke rigtig hentet nogen endnu, det er selvfølgelig heller ikke transfers, der kan være afgørende for det, men når man er en klub som Everton i den situation, de er i lige nu, så vil en lille signing eller to, det vil nok være relativt nødvendigt. Så
Jeg tror, de overlever, men det bliver ikke pænt. Det bliver i hvert fald ikke pænt.